Så instruktører, så vil vi gerne byde velkommen til Vestbjerg Gymnastikforenings nye redskabsrum. Herover der har vi skramler på plads efter brug. Herover der har vi flere skramler på plads efter brug. Så går vi ind i gymnastiksalens redskabsrum. Og der kan man se her i midten, for neden, der er der trampoliner. Så har vi 4 af de her sådan, plinte. Så har vi en plint, en hest og en buk. For oven til højre, der har vi alle de store skumredskaber. Så kommer der sådan en lille skillevæg her, som jeg har sat op. Og til venstre for den, der ligger alle de små skumredskaber. Så har vi en knæ herover, hvor der hænger ledninger og pumper. Og en boksepude. Tæppefliser på en rullevogn. Springbrædder. Så har vi flyttet skabene herover. Der er kasser til det hele. Tingene er i kasserne. Boksehandskerne for neden. Vægte. Der er en faldskærm, der er køller, der er bolde, karklude, rytmepinde, tørklæder, shippetov. Og vores ærtepose er kommet frem igen. Oven på skabet, der er der kasser med ting, som man bruger sjældent. Laner, kugler, fluesmækkere, 2 tasker med bamser. Og så herovre bag døren er der kommet en ny hylde op, hvor der for neden står vores 2 luftpudebaner. Og ovenpå der ligger vores dejlige vamsede koppemotter. Hernede der står pumpen. Mine damer og herrer, sådan ser det ud, når I kommer. Og sådan ser det også ud, når I går. Rigtig god dag.